Ja, jeg er selvfølgelig godt, men det er meget godt med vand. Lidt olie på. Sådan lidt tykke skiver jo. Det er rigtig godt. Godt hakt med sådan nogle små bitte tern eller sådan noget. Ja. Nikolaj Kirk. Det er godt nok. Ja, det bliver bare lige sådan så. Nej. Vi er nok lige på pæk. Og ja, her har vi en skab. Ja. Det er cirka en halv time. Her har vi. Ja. Og så er det... ja. Men så forstyrrer 2 sekunder. Nej. Så. Og ja. Det er lidt meget smart. Når de er klar. Det er min. Bedre med noget pipe. Noget peber. Sådan her. Det er en god. Vi i køkkenet i denne. Okay. Ja, men der skal selvfølgelig over på panden her. Jo, det kan jeg da godt. Så i det andet afsnit. Ja, det er nok tacosauce. Og Anna, vi kan ikke lave den igen. Så 8 minutter. Nu kan ja. Det er også meget godt. Ja. Så bare sådan dryst der. Nu skal vi... ja, det er så pænt. Ja, altså de her pænt. Nu sidder de ved at være så. Se, nu er det ved at blive dejligt og svagt varme. Ja. Altså nu er der for meget luft at se på mig. Jeg kender ikke godt. Nu ser det her. Så ja. Det tager sig til det. Vi skal. Det vi filmer. Sådan er Så er de færdige. Det er faktisk, at der lige en fod. det skal lidt. Så er der, gerne skynde dig lidt. og det må gerne være pap. Helt almindeligt dej. Det er der vigtigt, at vi bare de her Strøm på pølser. det kamera. Bare på noget, man selv har lyst til. Jeg skal op her. Så nu, ellers så bliver de alt for stigt. Men det kunne jeg komme til at bruge 2 af dem der. Der skal vi... Det skal bare stege. Jeg kommer slutter nu, men de ved, hvad I putter på. Det skal bare... Det er så meget paprika. Nu knaller man. Og det ser